Fulga. Ja. Jo, det man gået. Snak om Fulga, men langt har jo ikke noget mere. Ayo, du ved, du ser de whack ting, og din pik er fucking tynd som en snakkepind. Ayo, hey, du ved, at det er tata. Jo, og det er fucking lange søster, som jeg garner. Ayo, snakker om søster, ved at jeg var sammen med hende. Ayo, hey, min skridt den er sprød. I ved, sprøkkerne er ligesom sprød som fløde. Yeah. Ayo, du bare et motherfucking kvej. Ayo, det er det shit, som fucking fucker op for dig. Ayo, I ved, jeg har mig galt. Og den her battle, den bliver fucking nemmere end min kvartfinal. Ayo, det brygger. Og du ved, jeg slår dig ud. Yeah, motherfucker. Ayo, du ved, jeg fucker dig. Ayo, det fucking noget nederen som en garn, du har. Ayo, jeg ved, du er halvklam. Vi snakker om garn, og det er nogle kødlinjer, jeg kan strikke sammen. Yeah, ayo, du ved, at han er for stor. Han sidder bare og strikker sammen med sin mormor. Yeah, ayo, det er sådan, det går. Jeg er den skrøde, og min rim, de fucking fløde, ligesom fløde. Yeah, ayo, du ved, at jeg er vildt i vel. Jeg er en fløde, og så kan han være en minimælk. Jo, du spiller smart, men jeg tager den sang. Du får et håndjob af en pige med Parkinson. Og jeg er en fucking stjerne. Det vil sige, jeg kan skøre din søster med replikken. Ja, det vil jeg gerne. Jo, jeg ligeglad, jeg tager dig din fuck. Jeg skal rap om en fucking nervøst handjob. Yeah, jeg ligeglad, og det kan du give. Motherfucker, du gerne vand med mig, det kan du sige. Jo, jeg ligeglad, hvordan med festen. Han er typen, der går på train og giver et håndjob til sin bedste ven. Yeah, så det er klart, at jeg trøster. Plus, jeg kan se, at han er nervøs, han står og ryster. Jo, jeg ryger en fest i blund. Han skulle være mig pop hård. Det svarer til, at han fik walk over i den næste rund. Ja, jeg ved, hvad det pænt hygger. Fuck dig, brygger. Har ikke lyst til at give noget smykker. Yeah, jeg er ligeglad. Du skal på restaurant. Ham gang har fået et håndjunk af Mads Chabang. Så nu må hellere chill sådan. Og fuck med mig, risk i business. Så må ikke bruge kondom på Paris Hilton. Ja, det er klart, at jeg er stiv. Jeg er nede med alle folk, der står her i Amagerbio. Jo, det er klart, at du bliver fucking lavet. For du er nervøs, så jeg slapper dig, til du lænder ned bagved. Jo, jeg tænker hurtigt som bred bånd. Du spiller pink på mig, jeg har en træstamme, så du må gøre det med to hænder. Giv det op for ham, den lange Amagerbio! Vi hopper hurtigt videre til runde nummer to. Brøkkeren, der er længe. Du er til dig. Kommunikation! Ja. I ved, at jeg tog de tinger. Har en lange publikum, der er vist kommunikationsproblemer. Motherfucker, I ved, at den brygger, der er den bedste. Ja, yeah, det har en lange, jeg vil smække hende. Han kommer ingen steder, som en telefon uden dækning. Ja, yeah, det er sådan, det går, og jeg er et unikum. Hey, jo, det brygger, når jeg dækker hele publikum. Hey, jo, vi ved, at jeg kommer shit op. Det er grøn kommunikation, det er det, jeg læser på universitetet. Ja, yeah, hey, jo, du ved, jeg er gode blærer. Og du er for dum til at blive for ikke skolelærer. Yeah. Han har ikke den syge begævelse. Kommunikation, det står der, men det kan han ikke stave til. Yeah. Det er meget svært at sige kommunikation i fuld tilstand. Yeah. Jo, det er sådan, det går. Det er der, jeg rapper. Vi snakker om fuld af vand, og ham, og det er en fuld trapper. Yeah. Jo, du ved, at du er for dum. Han kommunikerer dårligt som en, der er stum. Yeah. Jo, du ved, at min stil er slem. Kommunikation, du gik vist ikke rent igennem. Yeah. Person. Det er ikke et nervøs håndjob, han var bare eksemplet på en nervøs præstation. Ja, tak, giv det op for ham! Din runde nummer to, der skal du rande om emnet. Ja, ja, ja. Må du ikke have muskel? Jo, jeg har den sikreste stemme. Få bajerne op, hvis I drikker igen. Jo, hvad der mere? Jeg porterer en seer. Hvad så der, Pins? Vil du gerne fucking kommunikere? Jo, det er klart, jeg gør det til grin. Han står i mit fjæs, så han ligner motherfucking bøllebop på kokain. Jo, jeg er ligeglad, det er klart, jeg spiller Sega. Han der kan ikke komme ind på en fucking bodega. Jo, det er klart, at jeg riger den lidt bort. På den der trøje, der står der train of thought. Jo, det er klart, der er ingen, der fucker med lang. Du vandt første runde, jeg kommer igen som FCK. Rubiger Sand. Jo, jeg er ligeglad, jeg måtte den første. Han er den fækker, der kan kolde til den største shop. Jo, det er klart, han laver rejhop. Han vil gerne vælge bare efter første tors. Ja, nej, stop. Jo, jeg lader mig sige, det går. Det gider ikke at
rap mere om din pophår. Yo, jeg er ligeglad, så du kan sutte din pingsø. Du er den næstbedste p-rapper i konkurrencen efter Vigsø. Yo, okay, du slås lige så lidt kød. Jeg er nu i virkeligheden for fucking kidskøb. Yo, det er klart, at du er wackboy som shit kid. Så det er faktisk ret underligt, at der står 1-1. Nu lige op til tredje runde. Emnet er frit, brygger nu, det er dit. Værsgo! Ja, han har en fed dag. Han bruger sin wank og muskel efter en fucking trist aften på en bodega. Det er jo, du ved, at jeg kan rappe. Bodega i Aarhus, det er ham, den lange adresse. Det er jo, som det går, og han er fucking tværs. Jo, det var på en bodega, hvor han mødte sin kæreste. Jo, han er jeg for vild. Han tutsat over hjørnet og klammer han en promille på cirka 10. Det er sådan, det går. Jeg battler ham den lang. Og fucking tager ham ud til dette fucking arrangement. Jo, jeg synes, det er for griner. Fucking bodega, for jeg kunne ikke engang få en øl til fucking fri bar. Jo, men du ved, at jeg er herrevild. Snakker bodega, jeg kan tage dig ud i tegningsfil. Jo, I ved, at jeg kan flexe dig. Fuck bodega, spil, når vi spiller, får jeg altid en sekser. Jo, du ved, at du får fucked up. Jeg smadrer dig i hovedet med et håndjob. Jo, jeg knipper bare det knøs. Han har ikke engang en håndjob, fordi han er arbejdsløs. Men han bor i Aarhus. Yeah. Jo, der er en ting, som rykker ned. Han er ikke for, han er så dem, fordi han rykker ned. Til rykker! Ja, ja, ja. Har vi lærket, tredje runde. Giv dig gas, 3 sekunder, værsgo. Jeg er ikke arbejdsløs, jeg er professionel freestyler. Du er professionel peacefighter. Jo, jeg suger bare alvorlig bund. Pist ud af mit fjæs, motherfucker, for du har et fucking dårlig ånd. Jeg står og siger, hvad så der, skal vi smæve? Yeah, jo, det er klart, jeg tager os det næste fattig. Det er kun mig, der synes, at den sidste runde var den bedste battle. Jo, det er klart, jeg kan bolde din bitch. Jeg kunne bedst lige sidste battle, for der holdt du min kæft. Jo, jeg fucker din tosser op. Jeg har ikke problemer med at tage ham ud, men hang semifinale er også flot. Jo, så det er klart, at du får klasket. Din kasket trænger til at blive basket. Jo, det er klart, vi skal ikke chill længere. Snakke om et håndjob, hans pikker så lille, han kan gøre det med en lille finger. Yeah, så det er klart, at jeg kan smække ham. Skal han ånde ned og bruge han af pincetten frem? Jo, det er klart, at du er en stork og skid. Husk, det bliver rimelig svært at finde fucking hår dernede. Yeah, oh shit, man, du ved, jeg har det federe flow. Det er derfor, han står der og fucking neder på. Ja, det er klart, at jeg kan smække den. Du tager mig ud den dag, dronning Margrethe kommer på forsiden af FHM.